Den syge ynglings livsbekendelse af Jeppe Åkær. Jeg bad til Gud en eneste bøn, Mig syntes hans jord så rørende skøn, Mig syntes hans himmel så dulmende blå, Man blev så god at stirre derpå. Jeg vandrede så glad mod den stigende sol, Og plukkede imellem en dukket viol, Jeg strakte mig særligt på agern grøn, og bad af mit inderste hjerte en bøn. Bad ikke om sølv og ikke om guld, ej rader af køer på tomme tygt mul, og ikke, som ellers menneskets kul, jeg hyggelede grået bag en lommeklud, og spændte en medbragt pose ud, og bad så himlene styrte den fuld. Mig syntes hans jord så dårende skøn, og derfor jeg bad den eneste bøn, Barmhjertige Gud, jeg elsker dit værk, lad altid mig nyde det sund og stærk. Jeg rejste mig særligt fra æren grøn, jeg troede så vist, at han hørte min bøn. Men alle så hører vi herren til, og Gud kan gøre med sit, hvad han vil. En plager han længe, en slår han ihjel, men god det er han alligevel. Mig gav han lønligt i siden et stik så livet sortnede for mit blik. Jeg hyldedes i en årlang nat, mens engenes blomster visnede bræt. Se, derfor beder jeg aldrig mere, om og jeg imellem mod himlen ser.